Sidste dag. Vi kommer til at vinde det her. Nej, det er den der snor rundt ting. Ui. Hold øje med stamina. Ui. Ui, der er også lige et skål her. Okay. Hvad skal... Hvad? Godt. Ui, nu kan han. Film derhen. Er den der ligner os? Ja. Du er vi simpelthen ikke til. Vi er smuttet. Se, der forsvinder. Fuck. Den tog kameraet. Du tog kameraet. Lukas. Jeg har ikke manglet kameraet. Jeg har ikke kameraet. Ja. Ikke den der hund. Hun er der. Tilbage. Vi skal lige hernede. Nej. Vi skal lige hernede. Løb! Løb. Hvad? Er den ikke hernede? Jo, den er hernede. Wow. Den blå er også efter os. Løb, Lukas. Løb. Ja, giv mig lommelygten. Bye, my lover. Okay. Giv mig lommelygten. Okay. Ja. Der går! Luk! Bare bliv ved med at filme. Maskinpistol. Nej. Ja. Okay. Hjælp! Nej.